Hej venner. Velkommen til den her sådan special vlog update, som jeg har tænkt mig at lave, hvor jeg vil lave en unboxing af de her Superliga kort, som jeg har vundet i parkelejen. Ja, der står der er 50 samlekort med. Det kan I se, her. Og en billet til en valgfri Superliga kamp. Og ja, jeg har tænkt mig at tænde at se Sønderjyske mod far mod Nordsjælland op i Farm Park, og jeg tror det bliver en super fed kamp, og ja, jeg har ikke nogen talent sammen med, men det er lige meget, det finder vi ud af, men ja, det, fuck dem, ikke? Til at starte med, når man skal lave sin unboxing video, ikke, så kræver det selvfølgelig, at man har noget speciel limonade, ikke? Speciel limonade. Det smager super godt, kan jeg godt sige over jer. Og selvfølgelig også, det er det første man skal have, speciel limonade. Og så skal man selvfølgelig også have sine Superliga unboxing kort, som man kan unboxe. Og det er det vi starter med nu. Det er spændende. Er det ikke spændende? Jeg er helt vildt spændt. Se, her ryger plastikken. Så har jeg også en madkasse tilbage efter. Det starter rigtig godt ud. Connor-drengen. Kan I se ham? Connor S. O'Brien. Offensive midt. Fra et eller andet hold. Ja, det kan også være lige meget. Nu åbner vi kortene, ikke? Det er svært, mand. Nu skal vi lige bruge lejligheden til lige at drikke noget specielt eller noget, ikke? Det er så min opboksning indtil videre, og det er ikke fordi det er gået super godt, men det er da meget hyggeligt, selvom jeg ikke kan åbne pakken her. Det må du måske lige have tænkt på, hvis lige venter et stykke tid, så kommer jeg tilbage med en taks. Selvom det egentlig burde være nødvendigt, fordi jeg er en mand. Fuck, seriøst! Så fik vi åbne kortet. Nu skal vi se, hvad for nogle spændende spillere, der gemmer sig bag den. Der er hele 50 kort. Og en billet til en Superliga-kamp. Som jeg nu har sagt, hvilken jeg tager til. Så men, lad os starte. Først, skål, venner. Rogan. Connor S. O'Brien, offensive midt, den første. Altså, jeg er interesseret i at bytte, hvis jeg har nogle gode tilbud, så bare skriv til mig, ikke? Bare besked i indbakken, det vil være fint. Ejulfyr. Svedigt. Christoffer Poulsen. Fuck ham, mand. Michael Parkhurst. Ham gemmer jeg i hvert fald. Han ryger over specialbunken. Jeppe Kurt. Jeppe C. Han ryger over specialbunken.
Dan Lorenzi, ja. Ja, okay. Hvorfor ikke? Jesper Rasmussen, ikke den store fan, men ja, ja. Auri Skarp er du træner for Brøndjæen. Ikke vundet andet. Eller ikke vundet noget som helst. Ej. Jerry Lukena-drengen for OB. Esbjerg var det faktisk, det må jeg undskylde. Kan de fortsat se ham her? Han rengrører os det væk. David Avsted. Nej. Johnny Møljen. Morten Skovbo, han er faktisk en kongegod spiller. Ham vil jeg gerne have. Ham vil jeg gerne have. Stephen Petersen. Ja, han er fin nok. Andreas Cornelius! Ja tak. Ja tak. Ja tak. Jerry igen. Ej, simpelthen. Nu er det fandme stop. Det gider jeg ikke sidde på. Bare FC København, åbenbart. Ja. Bøssehold. Det gider jeg sgu ikke have. Ja. Hvad er det i? Isuna Arnest Ushokavugubdu. Isuna Arnest Ushokavugubdu. Jesper Hansen, ja tak. Andy Du, min ven. Ja tak, han så godt også gerne. Jeppe Mel. Andy Rand. Ja. Ja, og mere ja. David Dobo Abben. Davidson Dobro Ampuan. Rilvan Olirevenja Hassan. Altså, hvornår kommer Ronny Schwartz? Det er den eneste, jeg vil have. Det er Ronny Schwartz. Altså. Øv. Ja, men du rører herned. Kenneth Fabricius. Nej. Christian Holst. Patrick MC Liga, a.k.a. Judas. Ja. Yeah. Patrick C, eller Patrick K, Patrick Christensen for OB. Ja. Yeah. Ja, yeah, det. Hvorfor ikke? Christian Keller. Nej. Lasse Kryger, min ven. Ja, yeah, tak. Bashkim Kadril. Ja, han er god. Rurik Gislerin. Ja, hvorfor ikke? Han får også lov til at blive. Arthur Sorin. Pierre Bengtsson. Han har man hørt gode ryg ting om, så han får også lov til at blive. Jesper Julesgaard. Nej. Dan Christensen. Nej.
Bjarni Widarsson. Ja tak. FC Midtjylland. Ja, ja og mere ja. Det er min klub. I Jylland. I hvert fald. Aron Johansson. Chris-drengen. Chris Stads. Han er altså... Han er kendt som lidt af en bise. Og ikke Danmarks svar på Pepe. Så han beholder vi også. Jutta Ikjak Wakuanevuat. For så midt... Ja, ham tager vi også. Bare på grund af hans navn. Lukas Andersen. Ja. Ja. Jeg kan jo ikke se, hvorfor ikke. Det er jo fint. Det er da okay. Mike Jensen. Danmarks PT bedste angriber. Han rører herover. Mikkel Vennelbo. Han rører sig over. Kasper Rischien. Ja, han skulle svare. Kæver julemanden, drenge. Kæver julemanden. Ja. Ham tager jeg. Ham tager jeg. Kæver julemanden. Lasse Nielsen. Ja. Nej, faktisk ikke. Jan K. Midtbanen. Dynamoen. Rører herover. Martin Braithwaite. Martin Braithwaite. Ja, jeg har faktisk kun en ting at sige til ham, ikke? Og det er ja, ja og mere ja. Du er velkommen, Braithwaite. Så har vi Charlie Davis. Nej. Og Søren Jensen, som det sidste her. Nej. Og så har jeg det her tilbage. Det er ligesom en billet, som bliver mod Sønderjyske, som bliver Sønderjyske og fra og Nordsjælland i på Farm Park. Og ja, så ses vi bare på stadion, ikke drenge? Ha' en god dag. Jeg sad lidt skuffet over, at jeg fik Ronny Schwartz, men sådan er det jo.